God aften og velkommen til Verden Rundt. Vi har medvært Mikkel Hansen med, og jeg er Frederik Østergaard. Vi har 4 overskrifter om ondskab. Den industrielle ondskab. En journalist fra Ekstrabladet er i nat blevet taget til fange af ISIS. De vil torturere ham mere og mere efterhånden som dagene går, indtil de får deres vilje om, at alle journalister skal trækkes ud af landet. De bruger denne tilfangetaget journalist som et middel til at skabe frygt blandt de andre journalister, hvilket vil sige, at de denne gang bruger den industrielle ondskab til at opnå deres ønsker. Den idealistiske ondskab. I dag er en helt forfærdelig hændelse sket. 2 fly fløj ind i World Trade Center, og mange mennesker er omkommet. Terroristerne gjorde det, fordi de troede, de gjorde det en større sags tjeneste, og det var, at de gjorde noget godt. Dermed handler denne sag om idealistisk ondskab. I går nat brød et slagsmål ud foran Buddy Holly. En person er stukket ned, og ingen kender årsagen. De 4 gerningsmænd har intet motiv. Ofrene var bare på det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Denne sag handler om dum ondskab, hvor man gør noget ondt uden at tænke over det. Dæmonisk ondskab. I går aftes havde filmen Ondskabens Øjne premiere i mange biografer i landet over. I filmens handling tager Hannibal nogle piger til fange. Først sulter han dem, og når de dør, skal han et stykke hud af dem og syr det sammen til en maske. Filmen er meget voldsom og handler om dæmonisk ondskab. Der er lidt forskel på disse 4 hændelser. Terroristerne troede jo selv, at de gjorde noget godt, og derfor havde de ikke en ond hensigt med det. Men det bliver til en ond handling. I de andre hændelser har gerningsmændene både en ond hensigt og en ond handling.